Velkommen! Velkommen. Det sagde du faktisk bedst, Thomas. Vi skal vise, hvordan man finder sin lektie. Skal vi ikke Prøv på Tine Vest. Så vi skriver tønder10.dk. Nej, den findes. Den findes jo ikke. Nå nej. Så må vi hellere skrive tinevest.dk. Helt klart. Det er smart. Eneste rigtige. Ja. Så går vi ind under linjer. Nej. Så kigger vi. Hold da op, der er mange kedelige linjer. Så går vi ind under intranet. Så klikker du på landintra og finder ud af, du går forkert. Ja. Først kigger du der og det er da vist forkert. Kom tilbage. Jeg får lev intra. Bum. Husk den der nede. Ja, den der. Ja, husk den. Ja, hey, man kan gøre det med mobil. Ja. Sejt. Og så skriver man, det her det blører her. Ingen må se. Blører. Jamen, de kan jo ikke se det alligevel. Jeg må ikke se det. Se godt. Det er vigtigt, at de ikke ser min adgangskode. Selvom nej, selvom det bare er en masse prikker. Så kommer man herind. Hvad gør vi så, Thomas? Så klikker du på den der elev der. Eleven. Bum. Damn. Det var mange ting. Ja. Hvad alverden skal man trykke på, Thomas? Det bestemmer du til. Men hvis du gerne vil finde en lektie, så trykker du på ugeplaner. Ugeplaner. Jeg forstår ikke, hvorfor de bruger lektier. Lektietingen virker ikke. Det er forvirrende. Ugeplaner. Ja. Så kommer der ugeplaner op. Ja. Du kan også se dine gamle lektier. Ja. Den der røde flag betyder, at de har skrevet noget. Der er blevet skrevet noget. Det er godt at vide. Ja. Der. Vi tager den nyeste af dem. Der kan man bare se ugeplaner for Emil Mærsk. Ja. Jeg har noget for i dansk. Og det betyder, at jeg skal evaluere uddannelsesmassen. Samle de sidste ender. Så vi er klar til at starte et nyt emne efter ferien. Det er godt at vide, Thomas. Ja. Så ved vi det. Nu ved I det også. Slut for Thomas og Emil. Nej. Skal vi sige noget mere? Så vil vi sige noget mere. Vi skal have sådan Nej, vi skal have Andreas med. Vi skal ikke have Andreas med. Jeg gider ikke Andreas. Okay. Skal Maria med? Vi skal ikke have nogen med. Okay. Christian. Vi skal have et eller andet at sige til sidst. Catchphrase. Ja, et eller andet. See jer out there. Tønder. Tønder. Tis tønder. Det må vi ikke sige. Det er lige meget. Hej hej.